Om på bagsiden, når du kunne se de der om bag containeren, der lå gemt der. Big bags. Containerne skal fuldstændig lukket og aflåst. Og jeg skal se, hvad fanden de har skrevet på den. Uanset hvad har de prøvet at gemme den. Dem. Det ser ud som om der er 2. Det bliver snart mange mennesker, vi snakker livslang kræftmonitorering og erstatninger og sådan noget. I skal betale af egen lomme, jo længere tid I bliver ved, jo mere skal I betale jo. Utroligt ikke stopper. Vi skal nok ned til børnehaven nede på Valbyvej og køre en kampagne dernede over for forældrene. Man kan se, hvad FOB stopper i hovedet på deres børn og Slagelse Kommune, mand. Hvad fanden laver I med at sætte sosu-assistenter herud? I ved udmærket, hvad det er en fucking giftzone, mand. Vis lidt op, at Slagelse Kommune mener om deres egen fucking ansatte, mand. Jeres magtafgang, så det er simpelthen til at brække sig over, mand. Jeres fuldstændig mangel på respekt for menneskeliv, mand. Her bevares, mand.